En af de fedeste ting ved, at vi skal mødes senere og har fri tidligere, er, at vi har mere mulighed for at være sammen med vores venner. Du kan lave en masse musik og spille en masse fede numre til koncerter på skolen og i din fritid, hvis du vil lave et fritidsband. Så kan man møde lidt tidligere om morgenen og komme herned og træne lidt, eller efter skole, så er folk ikke lige så travlt. Så kan vi gå ned i hallen og spille noget fodbold eller noget basket, eller hvad vi lige finder på. Vi har en række udvalg her på skolen, blandt andet efter skole, hvor nogle lærer os til rådighed med noget fodbold og noget basketball, hvor lige og D&D, der er sådan lidt til alle, som giver lidt bedre fællesskab på kryds og tværs af årgangene. En stor del af det at gå på gymnasiet er også at være social. Man har lige det tidligere fri, så kan man have mere tid til venner og familie, så man ikke bare sådan drukner i kun gymnasie, lektier og så sport. Så man også har tid til alt det udenom de ting. Nu hvor man kan sove længe og først skal møde klokken 9, så giver det dig god mulighed for at få en god nat søvn, så du ligesom er klar til at give den gas til fredagscafé eller de diverse gymfester, som der er om fredagen.